Økologer må blive kejser af Rusland. Han kommer ikke til at lykkes. Der er ingen, der kan dyrke den jord. Det ved vi jo. Det er bare spild af din tid. Heden kan ikke dyrkes. Al jord kan dyrkes. Det er ikke andet end løn og sten og sand. Intet handler i det. Det er blevet påvist igen og igen af bedre mennesker. Gud er kæres. Livet er kæres. Det er det. Krig er kæres. Nogen af dem, som kan finde ud af at kontrollere kaos. Tingene bliver så sjældent, som vi forestiller os.